3 år siden prøvede jeg at lægge min kostvaner om. Jeg var lidt træt af de der udsving i energiniveau og de der underlige halsbrand, man ikke rigtig ved, hvor kom fra, og sådan ubehag efter at have spist, træthed, oppustethed og sådan noget. Jeg var sådan virkelig træt af det. Og læste en bog om stenalderkost eller paleo-kost, som jo er en del af en større betragtning af, hvordan ledes vi skal gøre. Altså, man kan jo ikke bare sidde i en sofa og bare æde uden at bevæge sig. Altså, det går ikke. Altså, man skal bevæge sig, man skal gøre nogle ting og sager. Og ligesom med kosten, så er der nogle ting og sager, man skal tage højde for. Fordi nogle ting og sager, vores krop er indrettet til at fungere på. Så jeg kaster mig over det her nærmest som et forsøg på at se, om jeg især kunne få de her energiudsving til at komme i et fornuftigt niveau. Og det synes jeg, det har hjulpet. Altså, det er sådan noget ved at undgå at spise brød, undgå at spise kartofler, undgå at spise ris, undgå at spise pasta, alle de her ting og sager. Fordi jeg ligesom fandt ud af, at det var der problemerne var. Og det vil sige, at hvis jeg har lyst til at spise pasta, så spiser jeg pasta. Hvis jeg har lyst til at få en sildemad med noget dejligt rugbrød, som jeg elsker, eller gå ud og spise et stykke smørbrød til frokost, så gør jeg det. Men det er ikke hovedbestandningen i min kost. Det er ikke det i kostpyramiden, jeg sådan lever af. Jeg tager det ind, hvis jeg har lyst til det. Og jeg er sikker på, at stenaldermanden, hvis han kom forbi en europapalle, der stod med wienerbrød, eller pasta, eller Mars-bar, så havde han et i løbet af 4 sekunder. Jamen, måden jeg kan mærke ændringerne på, det er jo, at jeg har, altså mit energiniveau er fuldstændig, altså jeg har ikke de der peaks, hvor jeg bliver træt og som eftermiddag skal jeg lige hen og have 2 poser Matador Mix og en halv cola for ligesom at kunne klare den resten af dagen, ikke? Altså jeg kan egentlig bedst anskue det ved en dag, hvor vi havde besluttet, at den søndag, nu skulle vi have en sildemad og rugbrød og sådan nogle ting, og spiste jo selvfølgelig, altså også en pukkel til i det her super friskbagte dejlige rugbrød, som jo smager fantastisk, og det skal jeg jo ikke argumentere med nogen mod, fordi det smager fantastisk, altså, og er en god ting. Men efter den frokost, der var jeg simpelthen sild også, ikke? Der havde ligget lage med sukker og sådan noget. Jeg var helt smadret. Altså, jeg var nødt til at åbne bukserne over og ligge i fosterstilling og klage min nød over på sofaen og sådan halvfald i søvn. Jeg tror, der gik sådan en 2-3 timer, og det er der mange, der godt kan genkende det til, ikke? Altså, uden nødvendigvis at få stor mængde alkohol, men altså, bare være smadret og ikke kunne noget, bare være fuldstændig ugidelig i 2-3 timer efter man har spist. Det kan jo ikke være rigtigt. Man skal jo netop være fyldt op og klar til at gøre det, man skal gøre. Og så den samme aften, der spiser vi også et normalt måltid, som vi sådan, altså sådan paleo-baseret måltid, som vi normalt får det. Altså enorme mængder dejligt stegt kød, gode grøntsager. Jeg tror, vi fik noget broccoli og noget med nogle mandler og et eller andet på, og en god salat med en lækker dressing. Og vi åd os en pukkel til. Men altså, du går videre bagefter, rydder af bordet og får lavet madpakker og ting, altså med et helt andet energiniveau. Man skal ikke overlægge det over i at have mavekramper og lige løsne bukserne og sådan noget. Altså bare den forskel satte det sådan meget, meget godt i perspektiv, hvad det egentlig er, der sker nede i ens mave. Og resten af kroppen for den sags skyld.